Efter mandrilaftalen begyndte Christensen sammen med Frank Hvam at arbejde på den danske sitcom Langt fra Las Vegas. Serien kørte i sammenlagt 5 sæsoner og resulterede i 53 afsnit på TV2 Zulu. Serien blev en pæn seer succes for den lille nye kanal med op imod 200.000 seere på de mest sete afsnit. Lars Hjortshøj medvirkede i en fast rolle som Robert, og serien vakt opsigt både for at lade den tidligere pornoskuespillerinde Katja K. medvirke i en fast rolle, og for at være den første dansk skrevne sitcom, der fandt et trofast publikum. I adskillige afsnit af serien medvirkede Iben Hjejle som Liva, Kaspers kæreste, og de to blev, under nogen mediebevågenhed, sidenhen kærester i det virkelige liv. Ugebladet Se og Hør afslørede Kasper Christensen på vej ud af Iben Hjejles lejlighed, mens han stadig var gift med Anette Toftgaard. I 2004 lavede han, også for TV2 Zulu og sammen med Frank Hvam, en dansk udgave af BBC-programmet Shooting Stars. Michael Wulff, Frank Hvam og Lars Hjortshøj medvirkede alle i dette semi-alternative quizprogram. Samarbejdet mellem Christensen og Hvam fortsatte på TV2 Zulu med en ny sitcom, Klovn, som fik mange beskyldninger, blandt andre fra Politiken, for at være en direkte kopi af Hobo-programmet Curb Your Enthusiasm. Med Frank Hvam som Larry David, Seinfeld-bagmanden, Kasper Christensen og Frank Hvam har udtalt, at Klovn blot er inspireret af Curb Your Enthusiasm, og de tager selv æren for idé under Klovns rulletekster. Første sæson af Klovn kørte over skærmen i 2005 og udkom på DVD samme år. Det er blevet til i alt 6 sæsoner med 60 afsnit fra 2005 til 2009. Sæsonpremieren på Klovn sæson 2 blev set af 113.000, mens første sæson i foråret 2005 havde 103.000 seere i snit. Den 27. april 2009 blev det 60. Og sidste afsnit af Klovn sendt, hvilket opnåede 293.000 seere, og det er et af TV2 Zulus allerhøjeste seertal nogensinde, og kanalens højeste seertal til comedy. Afsnittene i Klovn havde ofte nogle alvorlige og tabubelagte emner med i handlingen. A. Narkotika, prostitution, utroskab, homoseksualitet, sex, porno, døden, pædofili og kræft. Serien fik i 2005, 2006 og 2008 producentforeningens TV-pris som årets bedste comedy. I 2010 fik spillefilmen Klovn The Movie biograf premiere og endte med at sælge 850.000 biografbilletter i Danmark. Efterfølgeren Klovn Forever fik biograf premiere i Danmark den 17. september 2015.